Hej så alle sammen, og velkommen til mere Hypixel Skywars med min ven. Ikke? Yes, vi er med sammen igen, og jeg har ændret navn og skin, som I kan se. Så yes. Nej, det kan vi ikke se. Nå. Men vi starter bare lige med at klare på kuren her. Og i dag der vil jeg gerne snakke om, hvad der kommer til at foregå på min kanal, fordi det er første video. Så yes. Nå ja, det har du sagt 2 gange nu. Ja, det var fordi jeg fuckede en video op sidste gang. Ja, det var da dejligt. På grund af mit lortenet, det gik. Nå. Men det er der styr på nu, så yes. I dag der skal vi recorde en mega fed video. Nej, hvor er jeg dårlig. Ja, jeg har glemt at hoppe. Okay, kom hen i lobby 1, så starter vi. Jamen, det er farligt. Okay, men vi starter bare. Men jeg håber i hvert fald, I vil tage rigtig godt imod min første video på kanalen. Der kommer til at blive klip i den. Og jeg filmer med OBS og cutter med shortcut. Og det gør han også. Så yes. Men i dag der skal vi bare spille noget Skywars og fortælle om, hvad der kommer til at ske. Jeg er bedst, ikke også red? Men i hvert fald mig og Multijuice kommer til at filme noget strandet og nok noget Hypixel. Og så kommer der kommer måske CSGO, hvis I er hype på det. Skal CSGO hype, når I chatter, hvis I vil se det. Hype. Jamen, du får lige mistet eller en pis, jeg fandt. Ja, du kan lige få nogle blocks. Du kan også få mere pis. Ja. Er det... Der er nogen, der potter på os. Nå, der er en, der potter på os. Nå, fuck det dem. Jeg flyver bare. Nej, du må ikke ændre på det. Nu dør du. Nå, ja, det gør jeg sgu også. Lad os se multijuice skills. Kan du multijuice? Nej. Nå, det var jeg sgu skrald. Jeg er ikke varmet op. Åh! Det gjorde vi ikke. En god knæk. Nå. Jeg er nok heller ikke særlig god, som sagt. Jeg er heller ikke warm up. Så det er bare hygge. Hygge. En død. Det er jo bare hygge. Nå, men nu dør du. Rip dig. Nej, rip. Nå. Bing, bing, Men, bing. ja, det der var lidt dårligt, det må jeg sgu undskylde. Ja. Og der kommer måske til at være længe til pakken. Vi spiller med Pace and Grace Sharp pack i dag, så yes. Hvad er min pack det? Bruger du den der CSGO pack der? Ja, jeg fandt den bare på. Den er så dårlig det hele. Jamen, der er så mange, der spørger, hvad den hedder. Og var sådan, hvad hedder pakken? Jeg ved sgu ikke, jeg fandt den bare på internettet. Søg på internettet, så skal pack, så finder jeg den nok. Ja, forsøg på YouTube. Eller bare søg på Minecraft Texture Pack 1.8 pp. Minecraft Texture Pack 0. Med kombinationer herovre. Nej! Okay, går nok. Nå, så er vi tilbage. Vi er inde i et nyt game. Yes. Og ja, det gik ikke lige så godt for os begge. Jeg var lige lidt bedre. Øj, det lyder faktisk højere den her gang end sidste gang, det kan jeg se. Haha. Det har også gået meget højere for din. Jeg håber ikke, den er for høj, eller min er for lav. Og så får du bare alt det gode. Jeg har... kan jeg ikke få bukserne? Du har chestplaten. Så må jeg gerne få hjelm, eller hvad? Hjelm? Jeg har ikke nogen hjelm. Ligger der inde i kisten. Nej. Nå. Men så er det bare at få vel med mig og videre til... Nej, please lad være med at ændre pøl nu. Please. Okay, kan du lige sætte speed? Tak. Skal vi gå derover? Jeg fik hvad fuck? Døde du? Man teleporterer ved at trykke. men venstre klikker. Nå, seriøst, jeg venstre klikkede. Det kan jeg se, jeg slog med inderpøllen, og så teleporterede jeg. Jeg skal så dræbe ham, bitch. Hvad fuck skal der ske, for han skader så meget? Han har 1 liv. Nå. What? Syg range alligevel. Men, jeg har den her video, ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal snakke om. Jeg kommer at lave en intro, så det kommer der også snart. Jeg håber i hvert fald, at I vil tage rigtig godt imod min første video, og der vil selvfølgelig være link til Multijuice ned i beskrivelsen, så gå ind og subscribe ham. Jeg er skruet op for dig nu. Alle hører dig. Nå, jeg har kun sko. Det har jeg også. Nej, jeg har bukser også. Er der ikke en chestplate deroppe så? Nej. Nå, men må jeg gerne ikke inderpøl. Du inderpøller ikke, så bliver jeg så sur på dig. Au, mine ører. Ej, jeg er lige nødt til at skrue lidt ned for dig igen. Sådan der. Prøv at sige noget. Og så, jeg kan ikke finde han har fejrsvær.
Fuck! Det har ham der er en også, og hacker, han tror jeg. Der var en hacker. hacker på mig, tror jeg er ikke sikker. Nå, Ja, hvilket... der var sådan en hacker med mig. Ja, vi ses bare i næste game. Der ligger en bue og sådan noget nede. Okay, jeg kommer ned til det. Du kan lige få det her. Okay, jeg fik meget forhold. Har du noget gear? Du Ja, har du det kan hele. lige... Kan jeg ikke få noget? Du kan hvad det efter jeg giver en eller anden sådan her. Jeg gider sgu da ikke have det. Giv mig de der bokser igen. Hvad fuck laver du? Her, der er en pickaxe der. Nej, please. Okay, godt, du kan alligevel ikke skyde mig. Vi bliver pushet, gør vi ikke? Nej, de er fucking træl. Nå, men skal jeg bare sige farvel og fucking slække Nej, alt? hvis du gør det, man, så fucking... Hvorfor tager du det kit? Det er fucking lort. Det er fucking godt. Hvorfor er det, at min kors er sat forkert på den her væg? Hvorfor er det, de teleporterer rundt? Nu bliver jeg skudt på. Fuck, han skader meget på mig, ham der. Ej, jeg dør nu. Kom ned. Jeg dør ikke. Jeg har bare ikke fået pile. Der var masser af pil. Ej, jeg er så tæt på at bare fucking sige farvel. Skal jeg bare sige farvel over til deres ø og så fucking flæk? Nej, det dør du ikke. Du er ikke... Jeg tror, du dør af det. Det kunne måske. What the fuck, der er lag? Nej! Nå, men nu kan jeg være inde og behøve. Nå, så er vi tilbage igen. Og yes, jeg kommer til at starte et nyt, så det var mega sygt. En fejl. Han bare skrald. Jeg er bare skrald. Ej. Nå, så har vi her i dag meget skrald ting. Det siger du ikke. Du har chestplate og bukser, har du ikke? Nej, Har du chestplate? nej, Ikke jeg en har chest, bukser. Der var en hacker. Han hackede ikke. Han var sgu Ho, bare ho, ho. hurtig. Meget Nej, hurtig. han hackede af helvede til. Nu kommer der ikke til. Nå, okay. Han faldt ud over. Sygt. Han slog dig, og jeg var sådan 10 bloks væk, og han slog mig. Jo, han hackede så. Han brugte nok lige noget hack, og... Please, ja. Så du det der med? Nej. Nå, er du klar? Så. Hvad? Så. It's the final round to be sound. Round to be sound. Easy win, guys. Easy. Der er stadig, ja. Et det helt team, team der? tilbage. Ja, det er team. This game lige med rip. Sorry, jeg har ingen boost skills her. Det kan jeg fandme godt se. Nå. Han har ændret Pearl Kit. Død. Nu kommer den anden. Kom nu, han må ikke hit mig. De hitter mig. Easy. Sorry for at lige give mig den der. Nem. Nå, men så er vi tilbage i hvert fald. Og yes, vi er inde i et nyt game, og vi prøver lige et solo her. Så yes, det må vi se, hvordan det kommer til at gå. Det kommer til at gå godt, så. Det, Sidder du og spiser? jeg har chips. Usundt. Var jeg fået skrald? Jeg fik ingen bukser. Jeg har fået mest skrald tvær. Ja. Nå, men så er det godt, jeg har min bygge. Oh my god, han er sygt gear, ham der bor ved siden af mig. Du er lidt bagud, jeg er allerede inde ved midten. Han er anti-KB'er. Nå. Det er nok lidt derfor. Nå, okay, han er bare ret skrald. Det må jeg nok sige, nu døde jeg.
du klar på at se hans anti-KB? Ja. Han står bare inde i hjørnet. Hallo? Prøv at kigge! What the fuck? Nå, jeg tænker bare lige, vi smutter indtil vi er inde i et nyt game. Og det går ikke særlig godt, vi prøver lige endnu et solo, ellers så tager vi bare team igen bagefter. Og han er nødt til at simpelthen at forklare alting i hele verden til dem, der ser med, fordi han skal være sikker på, at de ved, hvad der sker. Ja. Fordi han er dårlig til YouTube. Hvorfor kan jeg ikke slå hende? Jeg kan ikke slå! Hun hacker. Hun hacker. Hvad? Hvorfor kan jeg ikke slå hende? Hun hacker. Hvad var det? Hun hacker. Prøv lige at se, om du kan slå hende der King Streak. Hun hacker. Har du snart fundet ud af det? Lol. Nå. Så er vi tilbage igen, og vi tager lige til sidste solo igen. Og ja. Men hvorfor kan jeg ikke se, hvor lang tid vi filmer? Det er mega irriterende. Jeg kan ikke se det lige nu. Nå, men vi kun filmet en kvarter. Okay, vi skal også til at runde af. Jeg tænker, vi tager det. Det var nu. Fuck, jeg gider ikke lave sådan en video, der bare var 2 år. Nej, det gør min sgu ikke. Det kommer til at være sådan 20 minutter. 20 minutter, det gider jeg ikke. Så filmer jeg sgu da bare videre. Ja, men kan vi ikke bare lige runde min af ude i hoppen? Oh, fuck. Ses. Fucking get wrecked, bitch. Die. Du kan ikke fucking flække mig. Nå, men jeg er bange. Jeg blokker det her af. Og 3 og 1. Fuck, jeg er dårlig, mand. Ja. Nå, jeg tænker bare lige, vi ses ude i hoppen, hvor vi runder videoen af, så ses der. Nå, men du siger bare farvel. Og vi vil bare gerne sige tak, fordi I så med. Husk at smide et like og subscribe. Og ellers så bye bye, I så med i vores næste video. Bye bye.